Så er vi klar med endnu en vlog her. I dag der er jeg kørt ud til AMC. Jeg har pladsen helt for mig selv lige nu. Så det er helt fantastisk faktisk. Lige præcis i forhold til det, som jeg gerne vil i dag. Jeg har jo den her Nirvana Underground FPV Nirvana Radio, som jeg lige har bygget om med Crossfire, den store Crossfire. Jeg har haft den før, men nu har jeg bygget den ind i, eller hvad skal man sige, lavet ledningsnet, som der går direkte indenfra og så ud til modulet, i stedet for at man skal have alle de her adapter på og sådan noget, som fylder rigtig meget. Det gør også, at nu kan jeg have plads til den i min taske, uden at jeg skal pille modulet ud og alt det her. Så i dag er planen, at jeg skal se, om jeg kan få justeret mig ind på, hvordan denne her radio gør i forhold til det, jeg normalt bruger. Jeg bruger normalt en Taranis med de her short throw gimbals, eller hvad I nu kalder dem. Jeg mener, at de har, er det 45 grader travel op og ned, og så er det 60 til siderne. Og det gør så, at både pitch og throttle, den er kortere, men til siden er det samme. På min Nirvana, der er det 45 grader i alle retninger. Så det er lidt noget andet. Udover det, så har jeg printet den her i dag, så jeg har lidt mere center point på. Og så har vi crossfire'en. Så nu vil jeg få bindet nogle droner, og så vil jeg begynde at kigge på min rates og se, om jeg kan få det til at føles nogenlunde rigtigt. Så skal vi have puttet nogle propeller på myen her. Og vi har haft nogle problemer med, at de her Azure 5140 her, de sprækker i hubben her. Og jeg tror nok, det var Joe fra vores hold, hans far, som fandt ud af, at mange af de almindelige 5 mm skiver, de passer lige præcis ned i den her slisse, som der er. Som er den, der gør udfaldet i, at de sprækker propellerne. Fordi det er nok svært at se på de her. Det kan man vist godt se, men der er sådan en lille, som vi kan få den til at fokusere. Der er sådan en lille nedfræsning i, eller en fordybning. Og når man spænder en flange som denne her ned i, så presser den ud på huben og gør den mere skrøbelig. Så derfor så fandt de ud af, at de skiver der, de passer lige ned i. Og så ser det ud som om problemet er løst. Jeg tror, det første jeg vil prøve, det er, at jeg vil prøve at flyve med de rates, som jeg normalt bruger, hvilket er 1250 grader. Fordi jeg flyver rigtig meget freestyle, så vil jeg gerne have det lidt snappy. Men til race, der er jeg ret overbevist om, at jeg skal lidt ned i rates, så det vil jeg prøve i dag på den her. Men nu prøver jeg lige med først med de standard, som jeg normalt bruger, og så skruer jeg ned i løbet af nogle runder her. Så har jeg lige fløjet de første to batterier med Nirvana'en på stock rates. Og jeg kan i hvert fald mærke, at min race, de skal skrues gevaldigt ned, for at det her, det kommer til at passe for mig. Fordi jeg overskyder helt ekstremt, og rundt i sving, der det er helt galt. Så det er klart, der er en læringskurve, når man skifter radio. Det kan man ikke komme udenom. Jeg har forsøgt at gøre nogle ting for at få den til at matche min
mit terræn så godt som muligt ved at skifte stikenter til nogle tynde, det kan jeg bedst lide. Og så har jeg lavet sådan et mount her, så den kan sidde ordentligt i en neckstrap. Så det er de ting, jeg har forsøgt at gøre indtil videre. Så har jeg lavet de samme deadband, så de samme ting, jeg nu har haft lavet i min Taranis. På min Taranis, der flyver jeg normalt med noget throttle curve på, når jeg flyver freestyle. Og det har jeg også haft sat op i den her. Det har jeg så slået fra nu, og det er umiddelbart det, der fungerer bedst til race for mig, at der ikke er noget throttle curve. Så nu tror jeg faktisk, jeg vil prøve at køre min rates helt ned til stock. Altså ned til de her, knap 700 grader i sekundet. Og så vil jeg prøve det, og så vil jeg prøve at arbejde mig ud derfra. Det som er essentielt for mig, når jeg flyver race, det er, at sådan en ting som den, der står der, tunnel der skulle jeg gerne kunne have nok lave nok stik input til at jeg kan komme rent rundt i den uden at jeg enten overskyder eller for let. Så det er planen. Så det er det jeg går efter lige nu, og så vil der nok være nogle andre scenarier jeg prøver at råde med senere. Heldigvis så korten den flyver som den skal, så jeg fortsætter. Looking at me, shining lights on each insecurity. Now I'm illuminating, lit up so bright from the lights you put on me. And I'll keep telling them you're the thing that you made. All the darkness fade away. Så nu skal jeg lige reparere lidt, fordi nu blev jeg overmodig. Men der skal også prøves grænser. Det virkede faktisk rigtig godt med stock rates, altså helt nede på de der knap 700 grader i sekundet. Det ser ud som om det er meget godt lige nu, så det prøver jeg lige at holde mig på, og så prøver jeg lige at få en fornemmelse af den radio her. Og det kommer ikke til at kun at være i dag, jeg skal prøve i dag, fordi det kommer til at tage lang tid at vende sig til den radio her, jeg er meget sikker på. Men den har nogle fede ting, og jeg synes det er en fed radio, så jeg vil gerne lære at bruge den ordentligt. Jeg tog lige den gate der med fuld hane på ind igennem. Jeg havde altså lige begyndt at sådan at få banen rigtig tight og rundt om den gate derovre, de tre gates efter hinanden ned ad der, det var begyndt at køre sådan rigtig godt. Og så tænkte jeg, nu vil jeg lige lave en hurtig spurt der til sidst. Og så lande, og så hammer jeg lige ind i den der. Så der skal lige en ny arm på. Jeg ramte så hårdt, så den tog hele motoren med, så sådan er det nogle gange. Så det skifter jeg lige, og så kører vi videre. Så nu begynder det at ligne noget. Nu er jeg ved sådan rimelig godt tag på radioen nu, så nu begynder det at give mening, og jeg kan begynde at sådan at have en føling med, hvad der er lavere, synes jeg. Jeg har ikke haft så mange styrt nu, og jeg rammer tingene bedre, jeg ligger tættere på gatesene, og det hele er faktisk ret godt, så nu vil jeg bare begynde at flyve en hel masse pakker her. Nu kører det bare. Kent Schultz og min bror Jan, de er her lige om 2 sekunder. Og så skal vi flyve, og vejret er bare fantastisk, som I kan se. Det er fedt.
to be meaningful enough for love to keep by. See your face in mirrors looking at me, shining lights on each insecurity. Now I'm illuminating, lit up so bright from the lights you put on me. And I'll keep telling them you're the thing that you made all the darkness fade away. I hope for you, I do the same. I pray your tongue never loses my name. All I ask is this one thing of you, that you remember me. All we've been through, it's like I blinked open my eyes to see.